Husk at like alle mine film på YouTube, og jeg bliver rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Så nu ved I også det. Så lægger Lotte Bamse og Mia og Jonas hjælper hende op. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Og det klør. Det er så irriterende. Hold jer. Nej. Så. Åh, hvor er det klør. Kom ind. Lotte vil højere op. Ja. Nu gider Jonas